Hvad så? Anne, vi får her, og velkommen tilbage til en anden video. Velkommen tilbage til en anden længe ventet scripting video. Jeg har lavet scripting videoer før, og det er far and few between. Jeg har holdt en lang pause med det, men jeg tror, jeg er tilbage med noget nyt til jer herude. Jeg tror, I vil nyde den her video. For det med, at jeg scripter rigtig meget og er rigtig avanceret scripting, så vil det her være en stor hjælp, hvis I ikke allerede bruger det. Jeg har først for nylig rigtig fuldt begrebet, hvad det her egentlig kan gøre. Og hvis I har prøvet at spille på min egen SMP-server Bloxnet, så vil I vide til the fullest, hvad det her det kan gøre ved jeres server. Det her, det vil næsten få jeres scripts til lean plugins, hvis det er blevet gjort rigtigt. Det her, det er også noget, som I skal være forberedt på, kræver, at I allerede ved, hvordan man laver forskellige basis-funktionaliteter i scripting, og I allerede nogenlunde har styr på, hvordan script fungerer i en generelt set. I vil kunne bruge det her kun, hvis I laver rigtig mange menuer, og hvis I er vilde med at lave menuer, hvor at det skal gøres nemt for jeres spillere at finde rundt. For eksempel i min menu på Bloxnet, hvor man kan klikke på forskellige menuer og næste dem sammen. Der er det her simpelthen et must-have. Så without further ado, så vil jeg byde jer velkommen til min scripting tutorial på Toske DUI. Før vi starter, så vil jeg lave nogle ground rules. Jeg antager, at I allerede ved, hvordan man laver variabler, hvordan man styrer variabler og hvordan man laver lister. Og jeg antager også, at I ved, hvordan man bruger GUI normalt. Altså det andet GUI, som er indbygget i script. Hvis I er i tvivl om nogle af de her ting, så tjek mine tidligere videoer på scripting. Og jeg håber selvfølgelig, at det vil være en stor hjælp. Hvis I allerede ved de her ting, så er I set. Først og fremmest, så skal I bruge et plugin, der hedder Toski. Toski, det ser sådan her ud. Og det er et script addon. I kan finde det på scripttools.net. Og jeg vil lave et link til, hvor I kan finde scripttools.net i beskrivelsen af videoen. Der skriver I bare TUSKE, og det skulle gerne dukke op. Toski virker fra 1.8 til 1.15.2. Og er et must have for alle store som medium server. Nu når I er det afklaret, og I har installeret Toski, så lad os starte med at lave nogle menuer. Men lyder lidt forringet i dag, fordi jeg skal bruge mit keyboard, så derfor har jeg flyttet min mikrofon. Jeg beklager for forhånd. Så først og fremmest, så laver vi en command, der skal åbne vores menu. Så lad os starte med at lave en simpel command. Vi kalder den skråstreg test, fordi det er nemt at huske. Den der command skal ikke bruge noget, så vi laver bare en trigger, og vi er klar. Når vi skal lave toske menuer, så er det vigtigt at vide, at de fungerer nogenlunde på samme måde som Script Spaces UI. Forskellen er, at Toske skal kalde på GUI, fordi at Toske bruger en GUI-trigger. Det betyder, at hvis vi starter med at åbne en kiste, så i normalt GUI, så vil det skrive open chest with one row, right? Det gør vi ikke i stedet for. I stedet for gør vi det nemmere. Vi gør sådan her. Vi åbner open virtual chest. Det er stadig forkert. Virtual chest with size 1. Named. Og så laver vi et navn. Name. Og vi kalder det navn. To player. Det her vi gør her, det er, at vi siger open virtual chest with size, whatever størrelse vi vil have, fra 1 til 6, 7, 8, whatever. Maximum størrelsen er 9. Hvis I går over 9, så vil man ikke kunne se, hvor mange rækker der er på jeres skærm. Så jeg anbefaler, at I går 9. Så siger vi with navn to player. Nu har vi egentlig oprettet vores chest-variabel. Det her det er essentielt talt en variabel, som vi kalder efterhånden. Det her er en executor, så det betyder, at alt vi skriver under, det vil gå under den her chest, vi har valgt her. Nøjagtigt ligesom normalt GUI med script. Forskellen er dog, at denne her den er indbygget med Toske og kræver ikke load times desynced. Det betyder, at den er næsten fuldstændig immun over for lag. I kommer ikke til at kunne bug items ud af Toske. I kommer ikke til at kunne bruge Toske til at gøre ting, som I ikke har intended det til. Og når I formatter slots i en Toske GUI, kan I sikre jer, at jeres players på ingen måde kan bug items ud. Selv ikke, hvis I har valgt at skrive et GUI-tal, der er højere end jeres GUI understøtter, vil den ikke putte items ind i playerens inventory. Det er simpelthen ikke muligt. Derfor er det her en bedre GUI at bruge, hvis I er bekymret for, at jeres players bugger items ud af jeres GUI. Derfor behøver vi heller ikke at wait 3 ticks eller seconds, eller hvad vi nu lige gør, efter vi har lavet vores GUI. Vi kan bare gå direkte i gang med at formatere vores slots. I kan bruge både set slots og diverse, hvad der ellers findes, men det bedste er at bruge format slot. Jeg har altid været en tilhænger af format slot, og der er
uenigheder på scriptmarkedet i dag om format eller set eller hvad der er bedre, men jeg føler format er bedre, fordi det kan differentieres fra script. Hvis vi skriver set slot, som vi gør her, eller set UI slot som det hedder, så det vi gør, det er at vi sætter ting. Når vi sætter ting, så kan vi ikke se hvad der er forskel på, når vi sætter variabler, når vi sætter vores GUI. Og det bryder jeg mig ikke om. Så jeg kan godt lide at det er neat, og vi skriver format i stedet for. Så jeg vil bruge format, men I kan bruge set, hvis I har lyst. Forskellen er dog, at hvis I ikke skriver en endline på jeres set slot, så kan man tage item ud af jeres GUI. Hvilket også betyder, at hvis vi har valgt en item, som ikke har en executor, og vi har valgt, at det skal være en set-format, så kan I tage item ud af GUI'en, og I kan lave sådan nogle slags loot crates og sådan noget, hvis I har lyst. Men når vi bruger format slots, kan vi som udgangspunkt aldrig tage item ud af GUI'en, og vi kan som udgangspunkt heller aldrig bugge items ned i vores inventory. Så vi skriver format UI slot, whatever navn vi vil, vi siger 0, of player, width, og så vælger vi, hvad vi gerne formatere med. Lad os sige blue stained glass pane. Så siger vi named, vi vil ikke have det skære noget navn, så vi laver bare et mellemrum. Og så skriver vi, i stedet for at skrive to be unstealable, som vi gør i normal GUI, så skriver vi bare to do nothing. Det vi har sagt her, det er, at vi gerne vil have i slot 0, et blue stained glass pane, der ikke gør noget. Den her glass pane kan ikke tages ud i dit inventory, den kan ikke bugges ud, og den eksisterer bare. Den er til pynt. Jeg vil nu kopiere den her linje og lave det samme på linje 8. Eller på slot 8, sorry. Husk nu, at når I laver GUI, så vil det altid som udgangspunkt være fra slot 0 til slot 8. Så det, I vil tro af slot 1, er faktisk slot 0. Så det hedder 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og slot 9 er på næste linje. Så går vi op til slot 17, og slot 18 vil så være på tredje linje osv. Der er altid 9 slots i en GUI, men det er kun 8 slots, den tæller i den første. Alright. Så vi gemmer det her, og vi går ind på serveren. Lige nu der kører jeg det her på en testserver, som jeg har set, så jeg behøver ikke at uploade det til fejltilladet. Jeg formaterer min GUI, jeg skal også godt have en test. Og vi åbner vores GUI. Sådan jeg ser vores GUI ud i øjeblikket. Ganske udmærket. Vi har 2. Dem her, vi kan ikke bugge dem ud, uanset hvor de vi klikker. Og vi kan ikke gøre noget som helst for at få dem ud af vores inventory eller noget som helst. Vi prøver virkelig rigtig her, det her, der sker ikke noget. Vi kunne også, og vi kan heller ikke gøre sådan her, hvor vi holder shift ned og trykker. Det er der også nogle inventories, der kan bugges ud i. Det næste vi skal gøre, det er rent faktisk få vores inventory til at gøre noget. Vi har et inventory med 2 glass panes, men vi vil jo selvfølgelig også gerne have vores inventory til at lave et eller andet. Så lad os starte med en funktion, som der er fuldstændig unikt til Toski GUI, og det er et UI event. UI events er events, der bliver kørt, når I kalder det via en GUI. Og det bliver kun kørt, når I kalder det via en GUI. De bliver brugt til at manage jeres inventory, og kan hente variabler fra jeres inventory, hvis nødvendigt. Det er dog ikke alle variabler, der fungerer. For eksempel, et UI event kan ikke finde ud af, hvad I klikker på. Hvad for en item I klikker på, dog. Men det kan godt finde ud af, hvad for et slot I klikker i. Og ud fra det kan I så via players current inventory finde ud af, hvilken item vedkommende klikker på. Det er meget vigtigt at forstå. Så vi går ned i næste linje, og vi laver et format. Format, UI slot 4. 4 er midten af GUI'en. Player with glowing diamond. Når I skriver glowing diamond, så vil den her diamond være glowing, ligesom den var blevet enchanted. Det er et lille tip til, hvis I laver GUI's. Uden at I behøver at lave et enchantment på den her diamond. Det er meget smart. Named. Overtøjen ind. Klik her. Det bliver en grøn klik her med en underscore. With law. Ingenting. And. Hej. Med. Dig. Og vi kan sgu hej verden. Jeg kan ikke finde stave til hej ved dig, åbenbart. Hej verden. Med stort V. Nu har vi lavet vores lille sted her. Husk nu, at I kan skrive, når I laver laws, så kan I skrive with law, og så kan I skrive et eller andet tekst, og så kan I lave and, og så skrive en tekst mere, og and, mere, og and, og mere, lige så meget lyst til. Så det er måden, I laver flere linjer på i jeres law. Og så skriver vi to run UI event. Så det, den gør her, det er, at den simpelthen bare kører et UI event.
inde i dette GUI-event, der vil vi gerne have den til at køre nogle forskellige ting. Oh. Ups. Vi vil for eksempel gerne have den til at sende til spilleren, at, at vi ved, det er der, så vi kan skrive ham med dig. Og jeg skriver altid til player og sådan noget, men det er ikke nødvendigt, når der er player i et event. Der er player i et on-GUI-event. Eller et on-GUI-klik. I kan også skrive on-GUI-right-klik, by the way. Men, jeg viser jer, hvordan I kan gøre det via GUI senere, hvilket er meget smart. Og så skal den selvfølgelig, ja, jeg ville have teleporteret spilleren til spawn, men whatever. Vi kan også bare sige, at den skal push player behind with speed 2. Det kan vi også gøre, så vi kan skubbe lidt til spilleren og gøre noget. Det er vores function so far. Det vi gør nu heroppe, det er, at vi siger to run the UI event. Men når vi kører de UI-eventet, så lukker den altså ikke menuen, når den kører det her. Så hvis vi vil have den til at lukke menuen, hvilket vi jo nok gerne vil, hvis den skriver her med dig i chatten, så skal vi skrive to, close, then run the UI-event. Simpel og sat. Jeg reloader vores GUI. Ups. Jeg skriver skorstreg test. Oh. Jeg har vist glemt at give mit script. Der er sommer. Ja. Det kunne den ikke finde ud af. Så det kan faktisk være, at UI-events ikke kan finde ud af at close. Tænk, det var engang noget, jeg ikke vidste. Så skal I lukke jeres GUI via hvor jeg også har en GUI klik i stedet for. Det kan vi også bare gøre. No problem. Close player screen inventory. There we go. Jeg havde kommet til at skrive player screen inventory. Det er bare player inventory. Så skriver vi skorstreg. Jeg skriver reload UI. Oh, det havde vi gjort. Jeg er glemsom. Jeg skulle ikke, der man skulle være her nu. Awesome. Vi klikker den, og vi bliver skubbet tilbage. Simpel og sat. Og siden vi flyver, så bliver vi skubbet helvedes til at starte med. Det er flot. Vi kan stille os ned på jorden, og når vi klikker på den, så bliver vi skubbet tilbage lige med det samme. Ganske smart. Måske hvis vi kigger like ned i jorden, bliver vi så skubbet opad. Ja, det gør vi da. Awesome. Det er en god måde at lave en hopfunktion på, er det ikke det? Nu har vi lavet vores lille UI-klik-event. Det er udmærket. Lad os gå videre til noget nyt. I kan også køre functions via GUI'en. Og functions har en dejlig indbygget funktion i jeres Toski GUI. Så hvis vi laver en lille fin function herop, så skriver vi function. Hej. Så vil vi gerne bruge spilleren i vores function. Spilleren her, den skal gøre, den skal skrive, den skal broadcast. Hejsa. Det er alt det function, den skal. Så går vi ned her og kopierer vores lille format slot her. Og format slot 6, tror jeg faktisk det. Jeg skal have en glowing emerald den her gang. Og så siger vi to run function. Hej. Player. Nemmere er den ikke. Så vi kan simpelthen bare sige to run function, hej player. Vi kan skrive kør function. Awesome. Og så har vi den her. Det er hvad den gør. Og det kunne være fedt nok, hvis den også lige lukker spillerens nuværende inventory. Jeg kom til at klikke på den forkerte. Bum. Der har vi den her. Og den kører selvfølgelig vores function. Og den kan gå unclose. Jeg ved ikke lige hvorfor, at vi ikke kan få vores GUI-event til at close. Pas. Jeg har ikke prøvet det før, jeg troede bare, det kunne lade sig gøre. Det kan det så meget ikke, men vi kan godt få vores function til at close. No problem. Det næste, vi kan arbejde lidt på her, det er at lave et cursor-klik-event. Så vi kan også gøre sådan her, hvor vi laver en funktion. Hernede et format slot. Det kan være slot 2. Og det kan være cursor event. Lad os sige, at det skal være en iron ingot.
vores cursor event her, det den skal gøre, det er, at den skal køre nøjagtigt den samme function, der her. Men den skal kun køre den her function ved with cursor stone. Det er det, det gør, det er, at vi kun kan klikke på den her function, hvis vi har en stone i vores inventory. Så hvis jeg går herind og klikker på den her, det kan ikke lade sig gøre. Men hvis jeg tager en stone. Nej, men nu. Hejsa. Så virker det, som det skal. Så der betyder det, at vi skal have vores cursor, som der skal være stone, for det her det kan lade sig gøre. Lad os prøve nogle andre ting, vi også kan med vores Tusky GUI. Nu har jeg sat det op, så vi har vores ene linje igen. Og vi vil gerne lave en permission function. Det betyder, at hvis jeg skriver... Jeg kan faktisk gøre sådan her. To run player command. Det betyder, at nu kan jeg køre en command. Det er den måde, man kører command med function på. Så vi kan sige with perms to run player command. Og så kan vi sige... skal også i spawn for eksempel. Men lad os nu sige, at vi havde en command, som vi ikke havde adgang til. Jeg kan ikke vise det her, for jeg er OP på serveren, men tag mit ord for det. Hvis vi gør sådan her, og bare, jeg bliver med at klikke på den her, det er fordi jeg er vant til at klikke der, hvis jeg skal uploade ting, det skal jeg så ikke. Så kan vi gøre sådan her, og vi kan gå ind i vores menu og trykke her for skråstrejsporen. Og der står type help for help i chatten, fordi jeg har ikke skråstrejsporen på den her server. Men, vi kan også, lad os nu sige det er, man skal bruge en speciel permission for at få lov til at skrive den her command. Og vi har ikke lyst til at give folk den her permission til at give den her command, fordi det skal kun gøres via den her, command line. Det skal ikke gøres på andre vis. Så kan vi gøre sådan her, og så kan vi sige with permission, og så kan vi skrive essentials.spawn. Det vi har gjort nu, det er at vi siger, at du har ikke adgang til at klikke på, du har ikke adgang til at chatten, og skal skrive spawn stadigvæk. Vi har ikke givet nogen permissions. Men hvis du klikker den her menu, så det den gør, det er, at den giver dig den der permission i et nanosekund, lader dig klikke på skråstrej spawn, og så fjerner den igen. Det betyder også til gengæld, at du nu ikke behøver at give permissions til dine spillere, men de blot kan bruge den her for at komme rundt. Eventuelt med warps, hvis du for eksempel har sat per warp permission på true via dit essentials, så kan du gøre sådan her for at sørge for, at det kun er via din menu, for at de kan bruge warps. Det er blandt andet en god måde at gøre det på, men der er et utal af ting, du kan gøre her. Det er et ganske, ganske smart system, og jeg er helt vild med dem. Men igen, jeg har stadigvæk ikke spawn på serveren, så fuck det. Nu når jeg har et begreb på, hvordan GUI'er virker basis med Tusky, så lad os lave noget ordentligt. Lad os lave det, der kalder et nested GUI-pane. Det vi gør nu, det er, at vi laver en række menuer, der er nested ind i hinanden, således at I kan bladre igennem mellem sider osv., ligesom jeg gør professionelt på Bloxnet. Det er ganske simpelt at lave, og ikke særlig daunting. Jeg vil vise jer præcis, hvordan man gør, og det skulle ikke være særlig svært at finde ud af. Først og fremmest, så skal vi slette alt det, vi har her. Fordi, når vi skal lave sådan næste GUI, skal det ske en function. Det skal ske en function, fordi at det er nemmest at manøvrere med en function. Lad nu være med at bruge de her crap commands. Jeg bryder mig ikke om det, det er dumt, det er åndssvagt, lad nu være. I stedet brug en ordentlig function til det, og jeg viser jer, hvordan man gør. Vi laver en function, vi kalder den GUI. Jeg vil gerne have spilleren med i den her function. Og så vil jeg gerne have et page number. Det her page number, det lokerer, hvor i vores function vi er, hvilken side vi er på, osv. Det vi nu gør, det er, at vi starter med at sige if, og if page is 1. Hvis vi har side 1, så skal den åbne virtual chest with one row named side 1 to player. Så nu vil vi gerne have åbnet den her til spilleren. Så siger vi format device slot for player with lad os se, det skal nok være et red die named side 2 to run function. Og så siger vi GUI player 2. I kan følge mig her, ikke? Så det vi gør her, det er at vi kopierer exakt hvad vi har lavet her. Går herned og siger else if page
S2. Bum, så kører vi den her ned. Så skal vi have en på nummer 3 hernede, der siger side 3. Side 3. Og så på nummer 5 her, så skal vi have en, der siger side 1. Bum. Så vil vi sige side 2 hernede. Og så tager vi også bare lige for god orden en side 3. Bare for at illustrere det. Så nu skal vi ikke have en, den her, nu skal vi have en, nu skal vi kunne gå tilbage, så nu siger vi side 2, side 3, side 2 igen. I kan følge mig her, ikke? Så jeg går det lige igennem. Så det jeg har sagt her, det er, at I kan godt følge mig det her lidt, ikke? At vi har lavet hele tiden en if-sætning, der går ned i næste og siger else if, else if, else if, er ligesom en måde på at sige, hvis ikke det der det er sandt, så er det nok det her, hvis ikke det her det er sandt, så er det nok det her, og så videre, i stedet for at lave en masse if-sætninger. Fordi hvis jeg laver en masse if-sætninger ned, så skal den tjekke alt hele vejen ned, uanset om den er røget ind i en af dem, der er heroppe. Så hvis så ved siden nu 2, så siger den, er det 1? Nope. Er det 2? Ja, det er. Er det 3? Nej. Hvoraf, hvis vi bruger if else, så siger den, er det 1? Nej. Er det 2? Yes. Super, det var det. Den måde, så sparer I søgeren for en masse ressourcer. Så jeg anbefaler, at bruge else if, når I har næste if-sætninger som de her. Så det vi gør nu, det er, at vi tester det ud, og I kan se her, at vi åbner nye inventories hele tiden. Vi åbner hele tiden nye inventories, der er nye navn og nye rows osv. Og er der nye formats? Husk nu, at de formats, der er under, er kun for det tidligst genererede inventory, så det er det, der er heroppe, eller det der heroppe, hvis det er det, der er hernede, ikke? Så det er kun for det tidligst genererede, I har. Så vi kan lave næste sætninger som dem her, inde i de her if-sætninger, for det til virksomheden skal. Nu laver vi en lille command, og den kommer igen til skråstreg test, og alt hvad den her command den gør, det er at køre det der UI-event på side 1. Det er det, den gør. Så det er det vores sidetal, og det er hvilken side, vi går tilbage frem til, og det der det er vores player. Lad os prøve at gå ind på check. Oh, der er et, der er sådan noget, jeg har kommet til at bruge player helt med mange steder, hvor jeg ikke må. Hvorfor mindede I ikke mig på det, venner? Det er sådan noget, det er sådan en fejl, man typisk har. Så husk nu, hvis I bruger en function, så kan I altså ikke bruge player. Here we go! Det er sådan typisk mig fejl. Så lad os huske os der test. Vi åbner vores side 1. Side 1. Bum. Og når vi klikker her, så skulle vi gerne op til side 2. Det gør vi ikke. De har lavet en fejl. Okay. Jeg har lige siddet og kigget lidt på det og undrer mig, for det ikke virkede, fordi at jeg har gjort det her en milliard gange før, og det har lige slået mig. Der er sikkert nogen, der har skrevet det her af mig hele tiden, og har fundet ud af det 100 år før mig. Men jeg har altså skrevet player af de her functions. Det virker ikke, fordi at jeg har skrevet player af mine functions. Og det kommer mig i tanke om noget, det er meget vigtigt, jeg fortæller jer, for at jeg sender jer videre fra den her video. Når I laver de her functions, så skal I være meget sikre på, at I har lavet functions-syntaksen korrekt, fordi scriptet fortæller jeg ikke, hvis I ikke har. Scriptet kan ikke se, om den her function er godkendt eller ej, eller om I har skrevet et argument for meget eller et andet. Det er I selv nødt til at undersøge. Så det er et prime eksempel på hvorfor. Jeg tror, alting er korrekt, og jeg forstår ikke, hvorfor det ikke virker. Og så er det, fordi jeg er kommet til at skrive player af mine functions. Det er meget, meget, meget vigtigt, at I tjekker det selv. Bum. Lad os gå ind i test. Og den vil automatisk videre til like side 2, side 3. Nu er det alt sammen farve, ikke? Men I kan se, at siderne skifter her. Så jeg kan gå tilbage til alle siderne fuldstændig seamless. Som der ikke var andet at bekymre sig for. Så det er basically sådan, de her næste GUI'er fungerer, og nemmere er det ikke. Så nu håber jeg, at I kan komme ud og lave jeres egen flotte GUI'er med mange forskellige ting og sådan noget i Toske. Toske er et ekstremt vigtigt redskab til at lave rigtig, rigtig, rigtig mange ting i, når det kommer til scripts. Det er rigtig, rigtig, rigtig ekspertfuldt, og har nogle features, som jeg har fundet rigtig useful, især på en server som Bloxnet. Hvis I kunne have lyst til at join min server som Bloxnet, og tjekke det ud for jer selv, så er der en IP i beskrivelsen. Jeg kører lige nu et event på Bloxnet, hvor man skal dræbe flagermus, så har en chance for at vinde 15.000 in-game kroner, hvis man dræber 3.500 flagermus. Og I kan følge folks progress med skråstrej etop. Rigtig smart. Så tjek min server ud, det vil anbefales, og så håber jeg selvfølgelig, at I kan bruge den her video på jeres egen server. Det er jo det, der er vigtigt. Hvis jeg havde en 45'er, og nogen der har sagt, ah, jeg har set alle dine videoer, og det er der, der har lært mig scriptet, så var jeg godt nok millionær. Så behøvede jeg ikke have en server i dag. Men ved du hvad? Jeg har ikke en server for at tjene penge, og så har jeg faktisk så let, at min server, den tjener ikke rigtig noget. Og jeg er ligeglad, fordi jeg holdt den kørende alligevel. Alt på Bloxnet kan du købe for in-game penge, og det sætter en kæmpe stor værdi i, at du kan. Så join min server og tjek den ud, det vil være appreciated, og så håber jeg selvfølgelig, vi ses. Næste gang, folkens.
Det her, det var Amifox, og jeg håber, at I kunne bruge mig i den her scripting-video omkring Toske. Og så ses vi. Hej, hej, folkens.